Hej og velkommen. Ja, i dag skal vi lave et afsnit fra skråt til slot. Og, Ja. Ja. Og det her det foregår på, at vi går rundt og til folk og spørger, om de får renoveret deres celler. Celledesign. Ja, celledesign helt gratis, og det er jo... Ja, lige til at starte med i hvert fald. Ja, vi har allerede spurgt en. Vi ved ikke lige, hvor den blev af, men ja. Vi går i hvert fald ind og gør det nu. Han sagde et eller andet med et shoutout, man. Op. Ja, i hvert fald her er cellen. Er det ikke her? Jo, det her. Jo, det var en for, hvad fanden var den hed? Havgård, et eller andet. Hauge, Ja. et eller andet. Ja, her er hans smukke celle. Pisgrim, så det er derfor, vi ligesom skal lave den om. Den skal vi da lave om, den her. Ja, vi har i hvert fald lagt nogle planer. Hvad er planerne? DKC. Jamen, det skal da i hvert fald være en stripperpæl, det skal der da. Det er ikke en rigtig celle en stripperpæl. Ej, det er det fandme ikke. Jeg tænker noget stripperpæl i midten. Ja, det tænker jeg også. Også fordi din mor er gammel stripper jo. Ja, det er helt perfekt. Skal vi hente ressourcerne, eller hvad? Ja, det gør vi. Perfekt. Ja. Vi løber lige op til vores egen celle. Hvor fanden ligger vores celle? Jeg ingen ved den det. ligger... Ja, jeg har ting her. Ja, okay. Hvad fanden skal vi bruge? Jamen, jeg ved det ikke. Bare jeg har taget alle mulige ressourcer nu. Kom, jeg har nok. Okay. Super duper. Har du taget det hele? Har du bare taget det hele? Mhm. Ja, det kan du godt se. Ej, slot for slot! Han er færdig! Hvad sker der? Ja, jeg er færdig. Ja, der døde jeg med slot for slot. Nej. Hvor er det alt Den er kritisk. Den er rigtig kritisk. Det var så lige alle vores gode ressourcer. Hvad gør vi her? Vi har ikke noget træ. Vi henter noget gear og dræbe dem. Det må vi jo gøre. Ja, det må vi jo faktisk gøre. Det er jo egentlig, hvad det vi må. Hvor fanden var de henne? Var de herom? Jeg tror, det løb den vej. Ja. Nå nej, jeg så dig lige her. Ja, lige her. Har den en? Ja, det har jeg overhovedet. Jeg har det. Ja, perfekt. Slot for slot er tilbage. Skråt til slot er tilbage. Nå, altså, jeg tænker i hvert fald først, så skal vi lige få fjernet det her, ja. Ja, det tænker jeg også. Men har vi en skovl? Nej. Selvfølgelig har vi ikke det. Kommer til den der anden time der. Vi er de bedste håndværkere. Jeg tænker også lige, vi skal have vores armor af. Ja. Det her, det skal nok blive en vild transformation. Det er jo ikke første gang, vi har lavet det her. Det skal nok gå helt perfekt. Nej, det er masser af gange. Altså, vi har jo taget den der uddannelse der. Uddannelse? Man nu skal tage. Ja. Nå, men jeg tænker bare, hvad fanden skal vi lave? Ja, det den dag, så der er ikke nogen, der kan kigge ind. Jeg tænker måske, vi kunne også lave en hængekøje. Prøv at se. Hvis man for eksempel lavede en seng herop. Noget, altså forstår du godt, hvad jeg mener? En blok, og så kan man ligesom sådan... Overhovedet ikke. man kan jo ikke sætte slabs. Nej. Fuck, det kan vi jo ikke så. Fordi ellers så tænker vi kunne lave sådan noget underlag her, fordi så har vi en sådan lille... Har du ikke set de der himser der? Nå, hvad fanden er de hedder? Jamen kan jeg lige få mine ressourcer, så skal jeg prøve at hjælpe lidt her. Har du ikke dine ressourcer eller hvad? Nej, du har dem. Jeg har sgu da ikke nogen ressourcer. Det håber jeg, det du har. Nej, det har jeg ikke. Nej, de har sikkert smidt dem ud. Hvor? Sådan noget lort. Hvad fanden sker der her? Hej. Ja, helt perfekt. Der har det vi er jo... helt perfekt, det her. Ja, vi kom ikke lige så mange vegne, men her, der står vi simpelthen med Morten. Vil du lige introducere dig selv? Hallo? Han er lige spawnet, eller hvad? Han har lidt angst. Goddag. Ja, hallo? Hvad siger I? Jeg hørte ikke, hvad I sagde. Min far kom lige ind lige da Ja, det er helt perfekt. Du ser dig selv. Ja, det er helt perfekt. Ja, Bare sig, hvad du hedder. jeg er Højgaard. Ja, det er helt perfekt. Ja, det er i hvert fald Det er den kendt celle, som vi... hvad? Det er kendt som hvad? Det var kendt som Madsen Dating. Ja, du skal ikke komme hjem de næste par timer. Nej. Men så må jeg bo på gaden. Hej. Ja, vi skal sådan hente nogle ressourcer. Vi skal lige finde de der ressourcer, så gør den. Ja, der. Jo, de gør. Ja, jo, lige der. Kraftedeme. Perfekt. Godt til slot. Nej. Jeg vil ikke sige noget, for det er Jakob, det der. Det skal vi ikke. Nej. Nå, nu så giver du mig lidt ressourcer. Ja, okay. Jamen, hvad skal du bruge? Altså, der skal i hvert fald være en stripperstang. Ja, det kan jeg så sige. Jeg tænker da i hvert fald, at den stripperstang, den skal stå her i midten. Jamen, det tænker jeg også, og den skal være stor, du. Den skal være kæmpe, enorm. Men nu tænker Den jeg, skal at gå vi laver helt en op til eller anden loftet, her, jo. hvor vi laver en eller anden. Ja, jeg kan godt sådan se, hvad du mener. Et gulv sådan måske. Noget flot gulv, i stedet for det her... Ure eller sådan noget i hegn, så man kan komme ind til det. Så man ikke lige kan røre. Ja, hegn. Perfekt. Jamen, det er allerede. Jamen, jeg tænker altså, måske skulle man lige åbne paint, så kan man ligesom få nogle idéer. Det gør jeg. Nej. Så se, hvis vi har ligesom cellen... Kæft for det greb. Hvis vi Gå væk. ligesom... Kan man ikke lave sådan en streg? Kan du ikke lige gå væk? Jesus Christ. Okay, hvis vi lige laver sådan en af box. Nej, okay, det kan man jo ikke rigtig. Men så skal man bruge noget 3D. Nej, det... Hvad fanden er det her? Døren er her, og så er der det der lille vindue. Så tænker jeg, at der skal være noget lyserødt på væggene. Og hvor får vi det lyserød fra? Ja, det er fuldstændig lige meget. Det er jo helt perfekt. Nej, nu kommer Jakob. Nej. En lorteunge.
Nej, Jakob, vi får ikke op til jer, din idiot. En god idé her. Der tænker jeg, at der skal være noget mønster. Nej, der skal være noget mønster. Der skal være noget sådan noget her. Prøv at se, hvor flot det er. Noget mønster, prøv at se. Ja, jeg kan godt se, hvor du vil hen med det der. Ja, altså sådan. Nej. Har du flere af det der jernhegn? Ja, jeg har masser. Jeg har 21 stykker. Det er jo pænt, jo. Kan du se det? Rustikken i det. Hvor er det smukt. Ja, det er virkelig pænt, det der. Vi har fandme lært noget på vores uddannelse. Ja. Så jeg tænker også, der skal være sådan noget her, og sådan en fangebur. Man skal ikke føle det et fangebur. Ved du hvad, jeg henter nogle ting. Den her, den skal også være der. Den er da genial. Nu går Jakob sgu væk. Hvad med sådan noget her pumpkin? Jeg tænker også, der skal være et badeværelse. Ej, hvor bliver det pænt. Ej, det går genialt, du. Jamen, jeg kan virkelig kan godt se det. Jamen, det er virkelig flot. Måske skulle der også være et træ herinde, så kunne vi lige smide sådan en sapling. Ja, det kunne vi godt faktisk. Ja, det er jo en helt perfekt idé. Sådan lige sådan, så det skal også være sådan lidt natur. Vi er jo meget naturmenneske. Det har vi jo lært til de her teambuildings, vi har været til. Fordi vi er veganere. Ikke. Ej, jeg synes allerede, vi er færdige sådan lidt, men vi kan lave en jacuzzi. Vi laver en jacuzzi. Ej, det er genialt jo. Ja, det er faktisk helt perfekt. Hvor skal træet stå? Livets træ? Er det ikke noget, det skal stå ved siden af jacuzzien. Skal der ikke bare være sådan en lille jacuzzi over i hjørnet? Jo, det tænker jeg nemlig også, der skal. Men har vi noget vand? Ja, det tror jeg sgu ikke. Nej. Jeg henter lige noget vand, så. Så tænker jeg laver videre på mit paint. Prøv at se, kan du se det her? Jamen, og så er den flotte væg, du har lavet her. Det er det jo en lille en lille plantegning. Så jeg tænker, jacuzzien her. Jamen, jeg har vand nu i hvert fald. Sådan der. Jacuzzien her, den skal være blå. Kan vi lige få... Ja, blå. Ja, det er vand det her, jacuzzi. Jacuzzi. Ja, det er sikkert sådan, man staver til jacuzzi. Hvordan fanden rykker det finder vi nok aldrig ud af. Ej, det er fuldstændig lige meget, hvordan man staver til det. Ej, der er skråt til slot i fight. Nej, så fortælle dig. Det håber jeg godt nok ikke. Ja, nu kommer Jakob, den der halvresiderede der. Jacuzzi. Måske kunne man også lave nogle lænestole. Jamen det er også det, jeg tænker at lave lidt lille spisebord. Ja, lænestol herover. Hold da op. Jamen det ser da perfekt ud. Jamen fordi så tænker jeg, prøv at se her, så skal der jo være noget lænestol. Ja, den smider vi herover i stedet. Ej, det bliver simpelthen så smukt det her. Jeg håber godt nok, det bliver genialt. Tilfreds, at kunden bliver tilfreds. Ej, det er ikke genialt. Det er godt nok smukt. Der skal være noget kylling, noget et eller andet herover. Noget et eller andet. Ja. Sådan der. Lige præcis. Ja, detaljerne. Detaljerne. Og ved du hvad, der er også detaljer? Kigger du? Nej, men vent lige. Vi kan lave den. Hold da op. Detaljer. Så er der sådan en sidelæn på en ud. Det kunne den jo nok godt. Så er der masser. Også hvis så kan man sætte på, når ved stripperen. Ja, lige præcis. Er de ikke snart færdige, tænker jeg? Jo, den der må være der, og så tænker jeg sådan der. Ja, det er genialt. Det er som sådan en rød kors. Men så kan vi ikke bruge stripperpælen, så det er lidt fjollet. Ja, det er måske, så rykker vi den. Og der rører livets træ, simpelthen. Jamen, jeg tænker jo... Vi kan indbygge sådan livets træ. Det er sådan lidt rare, som en sådan... vi kan lige lave sådan en brugskabine her. Ja, det er nemlig også det, jeg tænkte. Ej, kan vi få fjernet et træ? Jeg laver lige en brugskabine, så. Jamen, kan vi ikke få lavet en brugskabine herover? Med træet, eller hvad? Nej, ikke med træet. Jeg har fjernet træet. Prøv at se. Brugskabinen her, fordi så, når man har været nede i jacuzzien, så kan man ligesom lige gå i bad. Ja, præcis. Lige så skal vi have vandet derinde, så der drypper ned. Ja, lige præcis. Ja. Ej, det er jo helt perfekt. Prøv at se. Så er der vand herinde. Ja, og så tænker jeg lige, der skal også være noget indhegning her. Hvis nu man er til den side. Men hvad så med stripperstrengen? Man kan stadig godt lige være der. Skal der ikke være noget mere blad? Vi er jo meget naturmennesker. Hvor kommer idéerne fra? Man ved det ikke. Ja, man ved det bare ikke. Altså, virkelig. Det er design, så kan man ikke sådan rigtig sidde ordentligt. Men skal vi... Jeg synes jo snart, vi er færdige. Vi skal jo heller ikke bare lave noget for at lave noget. Altså, vi skal jo heller ikke... Vi bliver jo ikke betalt, kan man sige jo. Nej, så skal vi hente ham nu og sige, at det her, det er... Jamen, skal der ikke være noget i gulvet? Prøv at se, hvor kedeligt gulvet er. Det er jo genialt. Det giver lige til hele rummet. Kan vi også lige få noget, der er træet? Det skal jo også være et eller andet sted. Hvor fanden skal det være? Jeg har en genial idé. Vi laver simpelthen de der stole om. Der laver jeg lige noget andet her. Ja, det er også det, jeg tænkte nemlig. Ja, fordi så kan man ligesom sådan... Så laver vi lige om på dem her, så vi har noget nyt. Ja, så det ikke kun er træ. Ja, og så kan vi få en jordblok. Eller et eller andet. Kunne lige få placeret en jordblok. Skal vi så have et nyt træ, eller hvad? Jamen, så har vi to jeg har træ. Prøv at se, hvor... Ej, hvor er det smukt. Jamen, er det så? Skal vi så hente gæsten nu? Det er jo lidt det, vi er ude i. Og så tænker jeg også lige, der skal være en dør der. Hvad med her? Der skal der vel også være en dør her. Ja, det... Kan der det? For meget det gode. Måske skal der også være en dør her. Ja, her eller sådan noget. Ja, så lige der. Fordi så er der også en masse privacy, man kan være sig selv. Ja, og så man kan være sig selv, hvis man nu har dame på besøg eller andet. Men det tror jeg ikke. Ja, eller stripperen.
Ja, eller stripperen jo. Man kan vel så ikke lige gøre den der livets træ sådan et andet sted måske. Jo, måske sådan noget herover. Hvor fanden skal det Det er være? der ikke plads til, ja. Ja, jo, det er der. Lige ved siden af stripperstangen. Nej, for så kan de jo ikke komme til jo. Lige her. Stripperen. Kan jeg mærke. Nå, Nej. Jo, ja. Nej, det Vi kan kan man lave sgu det godt herover i brugskabinen, hvis det er. se. Ja. Det er måske. Ja, det er jo helt perfekt. Fordi så flyver det ligesom, og så har man ligesom noget træ i hovedet. Ja, så lige lave en potteplant der. Jamen, det er jo genialt det der jo. Så har vi jo sådan en lille potteplante. Ej, det er jo Og helt så gør jeg perfekt. sådan her. Ej, det er jo Jamen, hvor er det genialt. Hvor er det genialt. Hvis Kan vi få det noget ikke mere er genialt, plante? så ved jeg ikke, hvad der er genialt. Kan vi få noget mere plante et eller andet sted? Ja, Der skal være en dør Ja. her. Hvor vi ligesom laver væggen til plante, fordi så kan man ligesom sådan se igennem, lige sådan se, hvad fanden sker der her. Og så kommer man ind til partiet, forstår du? Prøv at se her. Kan du sætte noget blad her? Hvor skal jeg sætte blad? Ja, lige her. Ja, Det er allerede. Bare roligt. Ja, det bliver flot. Ej, Jeg tænker, jeg tror, vi henter ham nu. jeg tror sgu, vi er færdige. Jeg tror Eller også, vi skal er det være en færdige. trævæg? Vi er lige nødt til at overveje det her. Men jeg synes, det ser perfekt ud egentlig, faktisk. Ja, det ser virkelig smukt ud. Det er helt... det er smukt, det her. Jamen, det er jo Men fejl. jeg ser altså også, der mangler et eller andet herovre ved sofaen. Prøv at se, hvor kedeligt der ser ud. Ja, I got you. Ja, kom, gør et eller andet. Hvad gør vi? Det er jo helt perfekt. Chest, ja, det er smukt. Skal der ikke være mere vi kan keys, eller simpelthen hvad? ikke, jeg tror ikke, vi kan lave mere, fordi det er for flot, det her. Ja, men skal der ikke også lige være et crafting table? Bare lige hvis. Jamen, det er Nå, der jo. Nå, for satan. Sådan der. Det er perfekt. Det er smukt, det her. Men jeg har jo allerede et crafting table i forvejen. Jamen, så synes jeg, vi... Op. Ja, det er jo Ja, nu kan man ikke så sidde synes jeg, vi der, går men- ud og henter ham. Skal jeg hente ham, hvor du viser, Ja, hvad det- vi er ude i? Ja, jamen, jeg står lige ude foran, så kan han ligesom se, hvad Nej, der du henter foregår. ham, så viser jeg ham. Jamen, hvor fanden er han henne? Han er inde ved sønnen der. Banke, banke på. Hallo? Bank, bank, bank. Nu skal jeg lave en FK. Det var godt nok ikke. Hallo? Bank, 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 bank. Okay, der sker ikke en skid. Hvad fanden gør vi? Hvad fanden gør vi? Vi må sige, at han synes, det var godt. Han sagde, det var godt. Satan. Han synes, det var perfekt stellen, og... Ja, så tænker jeg, at vi bare lukker af nu. Altså, Ej, vi er lige nødt til at banke en gang mere. Kom, bank. Bank, bank. Hallo, bank. Bank, bank, bank. Hallo. Okay, nu gør det mig sur. Hallo? Hallo. Nej, det var lidt noget lort, det her. Hvad fanden gør vi? Ja, det er lidt noget lort. Hallo? Hallo? Hvad fanden gør vi her? Det er fuldstændig forfærdeligt, det her jo. Hvad fanden gør vi faktisk? Ja, jeg tænker, det er shout og røg i hvert fald. Ja, det er så Nå, men jeg tænker, vi lukker af nu. Ja, men han... Nå, ja, det... Nej, ikke igen. Nej, nej, Godt, jeg er med. nej, Jakob. Nå, kom ind. Nej, du må ikke gå med dig. Tak fordi I så med alle sammen. Ja, tak fordi I så med alle sammen. Og jeg håber... Næste jeg håber, I vil se med i næste episode. Ja, men jeg håber, I synes, at cellen den er rigtig flot. For det synes vi i hvert fald. Vi synes i hvert Altså, fald, det er jeg kæmpe synes jo, show. jeg overvejer selv at lave det her tegn. Altså, prøv at se det hele. Ej, det er jo Prøv at se det, vi har både stripperpæl og det er det hele, du. I må huske at like og subscribe og alle de der ting. Ja, Det bliver jo helt perfekt, ja. Ja, det er helt perfekt det her. Jeg håber afsnit 1. Håber I har hygget jer og have en god dag derude. God dag derude.